Nu skal I se. Det her, det er GeoGebra. Og det er et skidesmart program, hvis man har alt muligt, man vil beregne. For eksempel nogle firkanter eller nogle trekanter, som vi har arbejdet med. Og lige allerførst, der kan man se, at jeg har alle mine værktøjer. Dem har jeg heroppe øverst. I har dem hernede. Nede i bunden til venstre. Der findes alle mulige smarte værktøjer her. Og for lige at starte ud, så kunne jeg godt tænke mig at få en helt hvidt ark, som jeg kan bevæge mig rundt på. Og måden jeg gør det på, det er, at jeg lige trykker op på den her. Prøv en gang at trykke på den. I kan også prøve at trykke på den her, og se hvad der sker. Så kommer der noget gitter frem. Det kan også være smart, hvis man fx har med koordinatsystemet at gøre igen. Nu vil jeg godt have, at I får et helt blankt ark. Det næste I gør, det er, at I prøver lige at bruge de her værktøjer her. Det vil sige, at I prøver at klikke på den her, der hedder A. Den hedder også A nede ved jer. Og nu prøver jeg at sætte et punkt ude på GeoGebra her. Jeg har et punkt, der hedder A, B, C, D, E. Ja, så kan jeg nok godt regne ud, at der kommer F. Og hvad kommer så? Ja, det er G. Super godt. Okay. Alle de her forskellige ting, alle de her forskellige punkter, dem kunne jeg egentlig godt lige tænke mig at viske ud igen. Og måden man gør det på, det er ved at tage jeres pil over til jeres pil. Tryk på den, og så kommer der nummer 3. Nummer 3, der ligner den sådan en viskelæder, det som jeg har herovre. Og det prøver jeg at trykke på, og så prøver jeg lige at viske alle de her punkter ud. Det er sådan, at nu har jeg fat i mit viskelæder, og det kan man se, fordi at der er en blå pil rundt om. Så hvis jeg gerne vil for eksempel tegne et nyt punkt, og jeg gerne vil flytte det her rundt på det her punkt, det vil jeg godt have herned under A'et. Så skal jeg bruge mit flytteværktøj, og mit flytteværktøj, det er min pil. Så nu tager jeg fat i B, og så rykker det herned. Aha. Okay, nu sletter jeg så lige igen. Væk med det. Det næste redskab, jeg godt kunne tænke mig at vise jer, det er den her, som hedder et polygon. Det vil også sige en mangekant. Det er en måde, man kan lave figurer på. Og der kan man for eksempel lige starte med at trykke. Nu kommer der lige pludselig en linje. Jamen lad os lige se, hvad der sker nu. Aha. Hvad er det sådan en figur, der den hedder? Ja, det ved jeg sikkert godt, det er en trekant. Men for lige at markere, at det er en trekant, så skal jeg lige huske at trykke igen der. Så den bliver rød hele vejen rundt. Smart. Den her trekant her, den kunne jeg da egentlig godt lige tænke mig at finde ud af, hvad arealet er af. Det er ikke sikkert, at jeg lige ved, jeg sådan lige kan gennemskue, okay, derfra der er der 4-5 cm. Men lad os lige prøve at se, fordi der er nemlig et måleredskab. Og måleredskabet, det finder I herovre ved den her, der hvor der står et A, og så er der sådan en vinkel på. Og der trykker I lige på den, og så kan I se, at der er en, der hedder, ja, hvad tror I, vi skal bruge her af de her måleredskaber? Prøv at tænke lidt over det. Jeg giver ikke svaret endnu. Ja, det er selvfølgelig areal. Når jeg nu har fat i den her areal, så kan jeg prøve at klikke herinde. Det vil sige, at jeg skal lige have tryk inde midt i selve trekanten her. Og hvis jeg prøver at trykke, aha, det var lidt smart. Så kommer areal af A, B, C er lige med 31,93. Det kan så være kvadratcentimeter eller kvadratmeter eller kvadratkilometer, hvis det er det, man vil måle i. Hvis jeg nu godt lige vil have flyttet det lidt væk. Ja, hov, det kan jeg jo ikke lige gøre nu. Jamen, så vil jeg godt lige bruge mit flytteværktøj. Og så lige rykke det herop. Smart. Nu synes jeg lige, I skal prøve at lave 2 forskellige firkanter. Det vil sige, I bruger jeres polygon. Trykker 4 gange rundt. Og husk lige at slutte af herover ved D'et, så der kommer en firkant 1, 2, 3, 4. Og så måler jeg lige arealet af de forskellige firkanter. Okay, 3. klasse. Nu tror jeg, I er ved at være godt inde i at lave de her forskellige firkanter.
Nu lavede jeg lige en her igen for sjov. Og jeg synes sådan, farven den er måske lidt kedelig på den. Det synes jeg lige, vi skal peppe den lidt op. Så måden I gør det på, det er helt op til venstre. Der kan I se, at der er sådan en farve. Og den kan I sådan, der er alle mulige forskellige farver at vælge mellem. Jeg kan sådan lige se sort, brun, orange, gul, blå, lyseblå, grøn og så videre dernede af. Og nu prøver jeg at vælge en eller anden farve. Ej, den ser da meget godt ud, den her. Okay, smart. Det næste, jeg godt kunne tænke mig, det var lige først lige at slette det hele. Og der går jeg jo igen. Ja, I skal så lige over på den der lille finger, der peger. Og jeg går herover på mit viskeleder, og så visker jeg lige det hele ud. I holder bare fingrene inde, og så visker I alt det, I kan. Godt. Det næste, I skal, det er, at vi lige skal have vores gitter frem igen. Og kan I huske, hvordan man gjorde det? Ja, hvordan var det nu? Hen på fingeren. Og tryk på gitter. Så kommer der gitter frem nu her. Og gitter, det er meget smart, fordi at der kan man afsætte nogle punkter. Og allerførst, der skal jeg lige have fat i mit figurværktøj. Og jeg kunne godt tænke mig at lave Danmarks flag. Og I kan nok huske, at det hedder Dannebrog. Og Dannebrog, det har sådan 4 firkanter, kan man sige. Og helt hen i enden, der er det første, det er sådan kvadratisk. Så det prøver jeg så lige se, om jeg kan ramme. Det kan godt være, at I har lidt svært ved at ramme de punkter der, men prøv lige så godt I kan. Og det vil jeg så gerne have, at det skal være helt rødt. Så det prøver jeg lige at gøre. Sådan der. Okay, det var den ene. Så prøver jeg lige at tegne et mere. Jeg prøver lige at trykke her. Ja. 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 Og det vil jeg også godt lige have til at være helt rødt igen. Yes, den var der. Og så vil jeg også godt lige tegne det sidste her, og den synes jeg lige, den skal være 3 lang. Så den prøver jeg at se, om jeg kan få til at passe med at være 3 lang. Og jeg skal lige have ændret farven igen, det var da vanvittigt irriterende. Nå, nu kører det vist. Og jeg prøver lige at lave en mere. Aha, det var da smart. Nu har jeg da fuldstændig lavet Danmarks flag. Det eneste man kan sige, det er, at der ikke er så fedt. Det er de her irriterende bogstaver, jeg har fået plantet over det hele. Og måden I fjerner dem på, det er, at over til højre, det vil sige herover, der kan I se, der står punkt. Og hvis I nu for eksempel trykker på A, ude i den lille blå boks der, eller den lille blå runde cirkel, hvis I trykker på den, så forsvinder A'et. Og så forsvinder B'et, og så forsvinder C'et, og så forsvinder D'et. Og så forsvinder alle de små punkter. Og det er jo sådan set lidt smart. Fordi så ser det for det første i hvert fald noget pænere ud. Hvis I vil have lidt mere udfordring, så prøv at gå ind på Google. Det kan I gøre fra jeres smartphone eller noget andet. Og derfra, der kan I søge på flag. Og måske skal I starte ud med at lave Danmarks flag. Det kunne jeg da godt lige tænke mig at se. Jeg kommer rundt til jer, bare roligt. Og derefter, så prøv med et lidt sværere flag. Det er øvelsen for i dag. God arbejdslyst.